skal så lave om nutidssager, så går vi bare i gang. Vi vandrer i skoven. Så prøver vi at sætte mit eget ord ind, hvor man bare kan bytte rundt på ordene dermed. Så vi snakker i skoven, og det lyder ikke særlig godt. Så vi snakker i skoven, det lyder bedre. Og så skal vi have et R på her ved vandre. Så Ole skulle diskutere. Okay. Ole skulle snakke. Nej, det lyder ikke godt. Ole skulle snakke. Det lyder godt. Så skal der ikke noget R på. I de her 3 sætninger lærer vi om et eller flere ord. For eksempel, jeg spiser blåbær, i stedet for at jeg spiser blåbær. Så i den her sætning er blåbær det rigtige. Der er mange, der går den her fejl. Ja. Og klokken har en ringetone, i stedet for at klokken har en ringetone. Så i den her er det bare ringetone. Og Bo har lange fingre, i stedet for Bo har lange fingre. Og i den her sætning er det lange fingre.